Jeg gør det bare. Behøver ikke at tage stilling til det på den måde. Sætter mig det samme sted. Går den samme rute. Hilser, som jeg plejer. Finder ikke på. Snakker det ikke ihjel. Gør. Siger. Går. Kommer. Igen og igen. Indtil det sætter sig i kroppen. Indtil jeg ikke længere ved, hvad der kommer først. Beslutningen eller handlingen. Jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Det er stærke sager, at skulle korsfæste sig selv, at skulle dø bort fra sig selv. Men hvad betyder det? Hvad gør man for at dø bort fra sig selv? Fra det, som man er, i forhold til det, som er det almindelige liv med indkøb, rengøring og kalender. Man skal åbenbart trække sin interesse i dette liv tilbage og fæstne sig ved det indre liv. Men hvor længe holder man til det, som levende, der ikke lever af ånd alene? Nej, det må handle om vægtning af det indre mod det ydre. Skønt det ikke klinger meget af korsfæstelse. Men det kan være, fordi vi aldrig rigtig har prøvet at gennemføre at dø bort fra os selv i levende live. Eller omvendt. At livet ikke er lovens ydre verden, men netop stråler fra det indre. At være levende, også i kødet, med muskler og knogler.